Det er en plads, der er lavet for verdensmålene, for at accelerere nye tanker og nye partnerskaber, ny handling, for at vi kan komme i mål med en bæredygtig udvikling i 2030. At alle har mulighed for at være en del af den samme verden. I'm fighting for climate action. Unge med usynlig handicap og unge med usynlige funktionsnedsættelser. Barbecue-sauce er lavet på kartofler. Der er også en masse næringsstoffer og vitaminer. Det er, hvor nuanceret debatten omkring nye teknologier. Den fokus, som biodiversitet har fået, og som jo er rigtig meget interlinket med SDG'erne. Det store engagement, der er bag den grønne omstilling. Og det er jo et perfekt sted til at tale med alle parter. Altså det engagement, der stadigvæk trods alt er omkring verdensmålene, selvom vi godt ved, at verdensmålene er under pres, og vi har travlt. Altså jeg har lige været i den her session med unge fra hele verden, og der var en utrolig energi.